Hej, jeg er Lars fra T-Rex, og vi er på Frankfurt 2013. Og jeg vil i dag fortælle jer om vores nye pedaler, nye strømforsyning. Og årets nyhed er Alberta 2, som der er en dobbelt overdrive baseret på Alberta 1. Alberta 2 kommer med to forskellige kanaler. Kanal 1 er som Alberta addet en fat switch, og kanal 2 er en mere åben Classic Distortion addet en fat switch. Og det er faktisk en bottom boost, som du går fra 2 12 inch cap til 4 12 inch cap. Du har level, gain og tonekontrol og to individuelle kanaler. Så har vi Sweeper 2. Sweeper 2 er en bass chorus, men også egnet til guitar. Det er en udvidet udgave af vores konventionelle chorus. Den er meget, hvad siger man, strukturen, den er meget rich. Men kommer med depth, rate og volume som en standard chorus, men med gain i siden, sådan at du kan tilslutte dit loop i din forstærker, og så reduce din gain. Et nyt medlem af vores strømforsyningsfamilie er Fuel Tank Goliath, som er et monster inden for pedalstrømforsyninger. Den kan levere 3000 mA, som værende en af de største strømforsyninger på markedet i øjeblikket. Den kommer med 5 udgange isoleret, men du kan switche mellem 9 og 12 volt, og de er alle sammen på 450 mA. Udgang 6 er 18 volt, 250 mA, og udgang 7 er 12 volt AC, 450 mA. Så det er til Strymon og til de nye TC, Flashback og T-Rex, whatever. Det kan den forsyne. Den kommer med et beslag, et bracket, sådan at den passer, den kan skrues på T-Rex Tone Trunk. Det er Fuel Tank Goliath. Dovetail delay er en ny delay, som der er dynamisk, og du kan switche imellem dynamisk delay, tape echo og classic. Dynamisk delay er som en meget brugt blandt professionelle guitarister, især når du har de store soli. Det den gør, det er, at den reducerer delay-signalet, når du spiller hårdt på din guitar, og skruer op igen, når du spiller, hvad siger man, softly. Så den varierer hele tiden delay-signalet i forhold til, hvad du spiller. Dovetail. Det er nyhederne for Frankfurt i år, og vi ses.